Den her næste, den er også relativt ny, og hedder Berus mig, Roger. Jeg drømmer om en dag at få et par nye canvas-sko eller fine Chelsea boots. Flyv til Rusland, slå mig ned, der er ikke koldere end her. Men jeg kan aldrig rejse mig, så alt skrider. Har vi problemer med at vise ideen? Ved vi ikke, hvad det vil sige at være omhyggelig? Berus os til skyerne, kom nu ned, kom nu ned. Kom nærmere, kom nærmere, Roger, min ven, for altid. Og frels mig mere og stræk til der ikke er mere. Og der er stadig lidt af dig her. Der kommer ikke mere nyt, før du har prøvet det.